Hvor kæft, pigerne, de bliver galt. Det er fordi, jeg vil smide mig ud. Hvad f*** har I gang i, hva'? Hun bliver så vred, så hun ikke engang kan se mig i øjnene. Siden i går, der har også drengen haft en hemmelig mission. Jeg vidste det bare. Paradise Hotel handler lidt om at få noget drik og skrue nogle damer. Så tog det ene skridt det andet. Belinda, det kan godt være, at du synes, jeg er en klam nu og sådan noget der. Han er jo en slange, der han. Jeg synes, det er Paradise Hotel Danmark, mandag til torsdag 22.30 på TV3.